har et problem for at man får ind på den måde. Har dere nettsamlet? Er det en produkt du selger med? Ja, altså, vi har lavet samarbejde i Danmark med Politikken, som er en avis, en stor avis i Danmark, som har noget, der hedder Politikken Plus, som er en netmadklub og 125.000 medlemmer. Det er faktisk det eneste, vi laver aftale med i Danmark. Fordi at vi kunne godt sælge selve, men så bliver det digitalt, så vi er helt ikke glade for det i Danmark. Men vi har kunder, vi har andre kunder, som har et netmadklub. Det kalder vi til. Ja, det kan man sagtens. Hvor mange